Der er nogen, der bliver drillet hver dag næsten. At der bare, og der ikke bliver stoppet. Ja. Ja, blive drillet. Ja. Ja. Drillet hver dag. Ja. Altså, man bliver drillet meget tit med det samme. Nogen, der driller. Er der nogen, der driller? Bliver slået. Bliver slået? Taler grimt. Ja. Altså, ikke er særlig rart. Taler med dem, der har mobbet, og så taler han bagefter med dem, der har mobbet, og med dem, der bliver mobbet. Altså, de vil i hvert fald få dem op på kontoret, dem der har gjort det, eller... Og så kan de ringe til forældrene, og så vil det måske stoppe. Altså, nogle gange er der nogen, der siger det sådan til læreren, men så er der nogen, der bare bliver ved med det bagefter. Ja. Så jeg prøver at stoppe. Ja, prøv at gå hen og måske stoppe det, og sige, hvad laver du? Det er jo også meget bedre. Altså, jeg finder en hel masse venner, og så går vi bare tilbage på den, hvor den er. Ja. Plejer det altså. Hvis der var en, der stod og mobbede for eksempel min ven, og så ville vi gå over og skubbe ham væk fra min ven, og så også sige, at han skal lade være med at mobbe min ven. Så prøve at stoppe det. Ja. Altså, hvis man siger sådan, at der er nogen, der driller, så vil de bare sige, at de skal lade være, men så bliver det jo bare ved. De kan jo ikke rigtig noget ved det. Nej, det er rigtigt. Drille, det er sådan, hvor man kommer til at drille måske sådan lige den dag. Mobning, det er, hvor man sådan bliver drillet i måneder eller sådan. Ja. Det er fuldstændig. Altså det er så, hvis du mobning, det er, hvis du gør det rigtig mange gange om dagen og i 4 dage, og drille det er bare 1 dag eller sådan noget. Bare hvor man gør det for sjov en dag. Ja. Så er drilleri. Mobning, det er for eksempel, hvis man sparker en og slår det rigtig hårdt. Og drilleri, det findes sådan ligesom i gesten. Sådan noget rigtig for sjovt, for eksempel. Ej, det er mærkeligt, hvis jeg mener, det var bare for sjovt. Hvor det kun er én person, der gør det, så 2 gange om ugen. Så mobning, det er sådan meget mere tit, og en stor gruppe, der gør det. På at drille? Ja. Har I prøvet at drille for sjov? Ja. At drille andre? Ja. For sjov, eller for at være ondt? For sjov. Ja, men... Eller det er mere komisk. Sådan for sjov, ikke? Ja. Ja. Ja, så har vi.